Skulle der helikopter, der flyver der? De er i gang. Hvis det er sådan en mærkelig helikopter, så kommer de herover for at farme fucking det der shit igen. Nu ved vi, hvor de bor. H8. Hold øje. Folk skyder fra 100... Ja, op ad bakke. Han ødelagde det lige for os. Ja, det er rigtigt træt. Jeg dræbte ham. Ja, de ved, vi er her nu. Han kommer ud af væggen. Nej! Nej, jeg løb tør for skud! Nej! Jeg går hele vejen rundt om. Good luck, besties. Bund barrel, der er et shotgun shells. Jeg headshotter ham op i heli. Nej. Folk på mig. Fuck, hans ven, mand. Skibidi. Nej, Desu, ikke nu. Jeg er død. Kæmpe jeg er her, hvis du har en gun til mig. Det har jeg. Emil, du skal være klar på, at der kommer 2 flere. Ja, fra mig og Serif. Der er ingen mellem mig og Serif lige nu. Det er naked. Han er død. Kom ind, og så... Jeg sniger op bag ham. Vi bliver nødt til at komme væk herfra, bro. Bro, den der heli lander nu. Vi bliver nødt til at komme væk herfra. So headshots, der fucking 3 på fucking roof. Der er 3 på roof. Nej! Hvor er han? Giv mig nogle comms. Fuck, I don't know. Der er en nederen for min fucking Ruby. Ja, han fik mig en fucking DB. They say you miss 100% of the shots you don't take. De her DB's var ikke. Okay, jeg kan ikke finde at spille spillet mere. GG. GG. Jeg kan ikke finde at spille spillet mere. Oh, what the fuck was that, bro?